Santin. Udmærket. Tørnes til hjørnesparket her. Og Femi. Ja, han skal holde den nede, Juf. Det er rigtig enigst det der med, at man bare lige får den lagt af på jorden, langs jorden. Ja, det er Nikolaj Arger, han får løbet Thomas Christensen ned. Ja, gode momenter her, Brøndby. Den lange aflevering her, vi prøvede af før, der lykkedes det ikke rigtigt for Brøndby, men her får han ligesom rullet Thomas Christensen væk. Der er en døj, og Tørnes ud af kassen. Uheldig slipper bolden videre til en døj, og så kommer Stenrup på tværs, og Tørnes når så dernede. Hurtig bold frem for Uido til Damendøj. Jeg tror, det er Stenrup, der kommer til at lægge sig lidt for dybt, således at offsiden ophæves, men han kan trækkes offside. Ja, han er ikke så god, den der Damendøj. Jeg så den godt. Hvad skal McKinnon virkelig have held med sig? Det har han. McKinnon kommer godt igennem! Ikke helt vågne nok. Jeg synes, Sigurdsson skal følge med ham rundt. Oviedo. Godt blokeret af Mike Jensen. Den er fra Sture Larsen. Og Wieland følger den hele vejen. FCK spiller i græsset af Inge Thysen. Og to spillere har slået sig i et sammenstød, tror jeg. Det er jo ikke en, det er ikke en lille chance, det her. Hvis han ikke rammer Malkin nok på vejen, så når man kigger nok på vejen, så går den altså ind. Den der kæmpe mulighed til Brøndby. Efterfølger den, de havde lige før på fremlægningen fra Femi til McKinnon. Den her fejlafdeling fra Stenrup. Bolaños straffer det. Frem mod Santin. Santin kommer godt med der. Den ligger godt for Santin. Har en døj med inde på midten. Santin. En døj. Lars Jakobsen. Over til Juf. Kan trykke af der. Juf! Og så står det 1-0 til FC København. Og den dybe aflevering her fra Bolaños. Rigtig godt løbet af Santin. Den aflevering, han kommer med her, er rigtig fræk. Skråt tilbage. Der med døj lægger af. Første gangs aflevering for Lars Jakobsen, den danske landsholdsspiller. Og så her over det lange hjørne for Pape Juf. Det er et suverænt godt. Det må man sige. Der var kontant afregning. Ja, jeg synes også, lidt synd faktisk for Stenrup, som egentlig har spillet rigtig fint her i første halvleg. Men ja, der skulle bare en misforståelse til. Men her Thysen, de kommer igen med McKinnon. McKinnon, og det er rammer en FCK og spiller på vejen. Og den vælter ned over os nu fra tilskuerne bag os. Med øl, må vi bare sige, i jubel over, at McKinnon. Men anden gang, han får den jo igen her. Ripost. Aflevering for Sigurdsson, tror det er, og så to forsøg i kronen. Det var nærmest sådan et, nu skal det skal være løgn mål, de kom med Brøndby, sådan, hvor de kastede sådan lidt hektisk sig selv fremad, efter scoringen fra FC København. Rindhammen, Døj, Santin kommer der, god plads omkring ham, men Døj er der også god plads omkring! Tørnes, og det er anden omgang Santin! Kæmpemæssig mulighed her til FC København. Det må man ikke brænde, det er klart. Og den skal være der. Det havde også været en mental. Det er en døj farlig position, FCK. En døj! Vendinger, omstillinger, lynhurtigt. Kinok ligger meget tæt på Sulvi Ottesen lige før, Bolaños. Og der er igen en mulighed til FC København dengang. Sissa Sensin. Sissa Sensin kommer ind imellem. Og Tørnes kommer godt ud. Og man må sige, at vi er blevet forkælet med chancen. Lad os prøve at se en gang. Kigger lige op. Og så hopper den måske. Den stusser lidt. Falder tilbage imod hans krop. Og så bruger han, jeg synes, han bruger armen til lige at komme videre der. Det er god fodbold, det her, Per. Det er øverste hylde i dansk fodbold, det vi ser lige nu. Det er det, ja. Og det er klart, at der er nogle fejl. Der er nogle fejlafleveringer og så videre. Men den måde, som de hver især udnytter det på. Det er super. Også her Lars Jakobsen. En døj er fri. Han kalder på den. En døj får den der. Og det er så strålende scoret af en døj. Og et fantastisk godt oplæg ude fra højre kanten af Lars Jakobsen. Det, der er godt ved Lars Jakobsens indlæg, det er jo netop, at den ligger ikke i nærheden af Tørnes. Den ligger lidt tilbage i feltet, så den til at løbe ind i afslut på første gang.
Men befrier Ndoye. Bolaños. Og så er der mulighed for FCK. Og det er gode muligheder, de har nu FCK her. Thomas Christensen. Bengtsson kommer styrt i et overlap. Får den der Bengtsson. Svag aflevering stadig. FCK. Bengtsson. Og så står det 3-1. Definitiv afgørelse. Dan Ndoye springer over banderne og lader sig tiljuble. Dobbeltmålscore her i dag. Prøv at se her, Bengtsson, hvor hurtigt han egentlig kommer på ydersiden. Der får han bolden. Den er måske for langt, tænker man. Og så alligevel får han lige skubbet den og slået den der tilbage til Dan Ndoye. Og den der inderside, ja, den er... Den svigter ikke så tit.